Når det kommer til comedy, så er, eller så ved komikeren Carsten Eskelund, som skal på om et øjeblik, præcis hvordan en joke skal skæres, hvorfor han så ikke gør det, det er man god. Hvis han var et parti i Danmark, så ville Danmark stå på USA's terrorliste. Han klipper selv sine tånegle, og tro mig, det kan mærkes. Mine damer og herrer, fint, fint komiker Carsten Eskelund, så godt imod. Hej. Ligger her? Ja. Det er godt det her, mand. Jeg har aldrig været til folkemøde før, og det er fandme sjovt. Det er ligesom at gå rundt og afvise spam-mails i virkeligheden. Vil du ikke høre noget om Aarhus, der... vildt gerne. Men jeg spår, der ikke vil være ét havebord i kongeriget, der vipper efter dette pragtfulde folkemøde. Hæft, hvor er det papirspil, mand. Nå. Og var det et fedt koncept, det her roast, mand. Er det ikke det? Altså, og så sidder jeg, og man kan jo ikke sige noget nedsættende om herren der. Fordi alt kører for dig. Det er jo helt vildt. Har du ikke overvejet at stoppe nu? Vi er mange, der synes, du skulle stoppe nu. Har du en rådgiver, der siger, Morten, det er nu, vi trækker os. Det bliver aldrig bedre. My work here is done. Gå ud på toppen. Og for DF generelt, det går så godt for jeres parti. Hvis der var valg i morgen, ville DF jo være det største parti. Det er vi i EU. Ja, det er i EU allerede, men... Alright, men så er det andet største, eller sådan noget lignende, ikke? Største eller andet største. Og det er jo fordi, tror jeg, at I er så pisse gode til at sende nogle signaler, danskerne kan forstå. Tidligere i dag, der så jeg en af dine partikolleger løbe. Det var, hvad hedder ham, der er så død i hovedet, der ikke er Peter Skov? Sådan en Christian Thulesen Dahl. Ham så jeg motionere i morges, mine damer og herrer. Og det kan jeg godt forstå, for det her er et smukt sted at løbe. Fyldt med dejlige små stier med pragtfuld havudsigt. Men løb han på nogle af dem? Jeg så Christian Thulesen Dahl løbe op gennem hovedstrøget i Allinge. I løbetøj. 09.15. Alle andre gik og spiste lagkage, de havde fået. Og det er jo ikke tilfældigt, at han løber på hovedgaden i løbetøj. Han løber for at signalere. Jeg er nødt til at passe på os. Jeg skal være i god form. I laver jo ingenting. Jeg skal være i god form til at passe på os. Så derfor er jeg nødt til at løbe gennem Allinge. 09.30. Ja, en enkelt, der klapper der. Men du har jo en dejlig kæreste, en låne og en musikkarriere kører. Tillykke, ved I, Morten Messerschmidt CD, den har lige solgt kork. Meget imponerende. Kork gives for 9 solgte. Det er noget af det flotteste. Du har en dejlig sommerbolig på Bakken. Du har lige haft et vanvittigt Europaparlamentsvalg, og du har jeg set på billeder, indtil flere flotte hatte. Din partikollega Søren Espersen har sagt om dig, Morten er en gammel mand, fanget i en ung mands krop. Ja, ja, og I kender Søren Espersen, ikke? Han er selv en virkelig kort mand, fanget i en endnu kortere mands krop. Søren Espersen er så kort. Søren Espersen er så kort, at han som den eneste til DF sommerfest ikke måtte prøve Dots rutsjebane. Og er det et land, vi ønsker at leve i, mine damer og herrer? Hvor bitte små mennesker ikke kan få en sjov oplevelse. Okay.
Nu ved jeg ikke, om Søren Jespersen er her i aften. Er der nogen, der har ham med i en lille kop? Og kaster varm i luften! Men han har en pointe. Du går i hat, hører opera og taler meget sofistikeret. Morten er så gammel indeni, at Superbest ikke engang vil have ham liggende i deres køledisk. Og nu tænker I måske, at det er stadig en reference. Ja. 468.000 stemmer. Var det ikke sådan? Plus det løse. 465.700. 465.768. Alright, det er et højt tal. Og det var hver fjerde stemme rundt regnet, ikke? 26,6. 26,6, højt tal. Skal vi se tatoveringerne med det samme? Det var... Men det er rundt regnet hver fjerde. Hvor mange her har stemt på Morten? Ja, det er som om, det er nemt nok, når man står alene inde i boksen, ikke? Men når man så står blandt de andre mennesker. Ja, sådan er det jo, men din succes, Morten, kommer ikke bag på mig. Da jeg så dig første gang i Big Brother 2003, siddende i et boblebad på skødet af Liselotte Lohmann. Der tænkte jeg, her er en kommende leder. Her sidder en statsmand i svøb. Og med svøb mener jeg ikke Liselotte Lohmann. Der mener jeg udtrykket i svøb. Og så kom du under Mogens Camres vinge. Der opfostrede dig politisk som den søn, han havde 10-11 stykker i forvejen. 13 måske. Og lærte dig alt, hvad han ved om politik, retorik og livet. Nej, det har jeg fundet på. Men det var ikke alt, du valgte at lytte til. Hans råd om tandhygiejne, for eksempel, og det er godt set. Godt set. Og tag ikke fejl, mine damer og herrer, bølgerne kunne godt gå højt mellem Mogens og Morten. Den gamle lærermester blev rasende, da det viste sig, at Morten alligevel ikke havde hejlet i grøften. Så var far sur. Men det er fandme, hvis jeg lige må være alvorlig i øjeblik, det er fandme fantastisk, for en gang er det mig, der tager fejl. Men en gang var du lidt sådan en småtosset, rabiat type, som man grinede lidt af. Og nu er du vokset til den mand, der fik så mange stemmer, og som man ligesom ikke griner af. Det er som om, du har ændret dig lidt. Og det er jo flot, at menneske kan vokse. Det er jo min ord. Det er flot, at menneske kan vokse og ændre sig. Eller også er det ligesom, hvilket det store antal stemmer vidner på, eller også er det jo ligesom os som folk, der har ændret os sammen med Morten. At man ligesom kan sige, at hovedfeltet har indhentet udbryderen. Og nu vi mødtes et smukt sted, synes nogen. Og det må være et spændende liv, du har, Morten. Den ene del af året færdes du hjemmevandt blandt alle mulige gøjlere i spraglet tøj. Du taler alle mulige sprog og egentlig bare gerne vil lave så lidt som muligt og tjene mest muligt på det. Og om sommeren bor du på bakke. Og så har du en dejlig kæreste. Du har en dejlig kæreste. Donner Morten kan bruge timevis på at tale om politik. Han fortæller om, hvad de diskuterede til gruppemøderne, og hun fortæller om dengang, hun gav Hilmar Baumsgaard et håndjob bag dagens varer. Er det sjovt, hvor dagens varer huset? Og hun gav dig sådan en flot valggave, er det ikke rigtigt, Morten? På din smukke europamænds sejraften gav dotter noget rav, hun selv havde lavet. Tak for jeres opmærksomhed.
Ja, det er sgu nok.